Hej, i dag skal vi lave noget, som jeg har glædet mig til i rigtig lang tid, sådan cirka en uge, så ikke så lang tid. Men vi skal lave en lyric prank på min ex, og jeg tror, det bliver rigtig sjovt, fordi det kan komme til at gå rigtig galt. Jeg laver det med teksten I hate you, I love you, bare oversat til dansk, fordi vi bor i Danmark, og i Danmark snakker man dansk. Ja, så jeg starter bare lige med det samme med den første sætning. Jeg føler mig brugt, men jeg savner dig stadig. Send. Og så venter jeg bare på et svar. Jeg tror, jeg kan nå at lave en kop te imens. Det kunne jeg sandelig, men nu har han også svaret. Hvad mener du? Spændende besked. Så næste sætning. Og jeg kan ikke se enden på det her. Forstår jeg godt, Mathilde. Jeg vil bare gerne føle dit kys mod mine læber. Nu bliver det lidt akavet. Er du helt okay? Måske jeg kommer på banen nu her. Det var sådan et rigtig langt forhold, så jeg er bange for, at det kommer til at bringe lidt for mange følelser op, og det er ikke meningen. I'm so sorry. Men jeg nævner ikke nogen navn i videoen. It hurts me every time I see you, realize how much I need you. I hate you. Jeg elsker dig. Knust hjerte. Undskyld. I love you. Jeg hader, at jeg elsker dig. I hate that I love you. Vente. Ved ikke, hvad jeg skal sige lige nu, faktisk. Næste besked. Jeg har ikke lyst, men jeg kan ikke putte andre over dig. Og så skriver han, jeg har snart ikke mere strøm, Mathilde. Kan jeg skrive i morgen tidlig, når jeg står op? Don't want to, but I can't put nobody else above you. I hate you, I love you. I hate that I want you. You want her, you need her, and I'll Hvad mener never du med be det? Du er en her. fantastisk pige og rigtig dejlig at være sammen med. Jeg føler mig ikke særlig dejlig i dette øjeblik. Og jeg er virkelig dårlig til det her. Jeg har det sådan helt dårligt. Det er sådan, mit hjerte er bare sådan... Man ved slet ikke, hvordan det føles, når man ikke har gjort det før. Det er sådan helt... Det er mega nervepirrende. Jeg savner dig, når jeg ikke kan sove. I miss you when I can't sleep. Okay, han svarer ikke, så jeg skriver bare en ny besked. Eller når jeg ikke kan spise noget. Jeg savner dig ved siden af mig. Og så svarer han, jeg savner også dig, Mathilde. Or right after coffee, or right when I can't eat. I miss you in my front seat. Okay, den næste sætning er virkelig mærkelig, men jeg skulle ligesom skrive den, fordi det var en del af teksten. Jeg er stadig sand i min trøje fra netter, vi ikke kan huske. Savner du mig, som jeg savner dig? Venner kan også knuse dit hjerte. Still got sand in my sweaters from nights we don't remember. Do you miss me like I miss you? Friends can break your heart too. And I'm Okay, han har svaret. Jeg savner at være sammen med dig. Sidde og hygge med dig om aftenen. Jeg glemmer altid, at jeg har te, så den når altid at blive kold eller alt for stærk. Min hjerne fungerer ikke optimalt. If you wanted me, you would just say so. And if I were you, I would never let me go. Awkward. At this moment, Tilde realized she fucked up. Og så skrev jeg, hvis jeg lavede en dig på dig, ville du ikke kunne lide det lort. Okay, jeg kan ikke mere. Jeg bliver nødt til at skrive en lyric prank, fordi jeg tror, jeg kører den alt for langt ud. If I pulled a you on you, you wouldn't like that shit. Jeg tror, han blev mad. Wow, ja, hvordan kan du få dig selv til det der? What the fuck, Mathilde? Og så er jeg bare mega savage. Så det kan jeg beslutte den her. Tak fordi I gad at se den her video, og husk at like og subscribe for mange flere videoer og kiksede pranks og challenges og ja, og så videre. Peace out.